Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Min kanal. Velkommen til. Klokken er 5.40, og jeg er faktisk færdig. Jeg har fået morgenmad, fået bag. Dog ikke blevet barberet. Så nu skal jeg sådan set bare vente på, klokken bliver 6. 20 minutter. Ja. Det ved jeg ikke lige, hvad jeg skal bruge dem på. Jeg kunne jo eventuelt gå ind og prøve at se, om jeg kunne få trænet lidt. Det kan bare være mærkeligt. Men nok fornuftigt og sundt. Jamen, det gør jeg måske. Ja, det tror jeg gør. Så jeg er i bussen og på vej ud for at hente mine første skolebørn. Ja, det er sådan set det, der sker lige i øjeblikket. Der er ikke rigtig noget der. Det er det faktisk ikke. Nø. Så det gør jeg bare. Det er det, jeg gør. Jeg er spændt på at se, om ham 9.25'eren er han med i dag. Det har jeg ikke ville de sidste lange stykke tid. Vil lige frustrere mig lidt. Sådan der. Det vil ikke gøre ved. Til fra på. Så jeg får læst mine skolebørn af, det er jo rart. Jeg er lidt træt af den her bus her, fordi der er mange af dem, der ikke kan finde ud af at lukke døren ordentligt, fordi at den er så... jeg ved ikke, om det... Den binder ikke, fordi så vil den jo ikke kunne gå i, og ellers så vil den ikke kunne gå op. Men den er... Den, jeg tror, det har noget med smørelse at gøre. Den kører ret, som om, at det er en tung dør. Jeg er på vej over for at tanke. Vi er nede på 5 streger. Og så er det hjem, og så... forhåbentlig redigere lidt, inden jeg skal over og hente ham den 9.25-drengen. Det satser jeg da i hvert fald på, at det kunne være fedt, hvis jeg fik den oplevelse med. Jeg har været over at tanke, og jeg har været hjemme et smut og redigere en smule, og nej, 9.25-drengen skal ikke med. Men så har de lagt en tur lige bagefter og hilsen ind til. Så det var lidt træls. Så jeg kan ikke blive hjem. Så det vil sige, at jeg skal over, og så skal jeg tilbage igen. Og så ved jeg ikke, om der er pause eller hvad filen er. Det går nok. Jeg er på vej derover i hvert fald. Og så vil jeg bare lige sige, angående det der forbistrede træning der i morges, ikke også? Det er nok også det, jeg gjorde i sin tid. Jeg gav aldrig rigtig musklerne hvile, jeg gav aldrig dem rigtig fred, jeg gav aldrig rigtig plads til, at de kunne det der, man hedder, regenerere, eller... Jeg gav dem ikke en hviledag. Jeg var nede og træne hver evig eneste dag, stort set. Nu siger jeg stort set. Jeg tror, det var en eller to gange ud af 3-4 måneder, hvor jeg trænede, der trænede jeg hver dag. Så var det en eller to gange, jeg missede træning. Og det er jo ikke, det giver ikke musklerne mulighed for at restaurere. Og det kan altså godt være et problem. Og apropos restaurere, kan jeg mærke det i mine muskler i dag. De er med smageren, mand. Jeg ved ikke lige, hvad jeg gjorde i går. Om jeg pressede den lidt ekstra, men det er så billigt. Jeg tager 3 armbøjninger herude, og 3 armbøjninger tæt ind ved kroppen. Så tager jeg 3 maverulninger, så tager jeg 3 sip, så har jeg sådan et form for hjul med håndtag på hver sin side, hvor jeg så kører ud til enden af tæppet og tilbage igen. Jeg ved ikke, hvor langt jeg bør køre ud, eller hvordan det skal bruges, eller om jeg skal... Det ved jeg ikke. Men du bruger det 12. Og så ligger jeg på knæ samtidig, og det gør jeg også 3 gange. Så har jeg sådan nogle håndjern, eller sådan nogle håndjern hedder det ikke. Det hedder håndtag, eller sådan nogle håndgreb, som du kan presse sammen. Så sidder der en fjeder på toppen, og så når du slipper den igen, så går den så ud. Og det gør jeg også 3 gange med hver hånd. Er vi så ved at være der? Ja, tror jeg. Og jeg har simpelthen så ondt lige der, hvor du samler bukser og bælte og knapper og sådan noget. Lige der har jeg bare mega ondt. Altså ikke mega ondt, men altså ikke sådan som min. Altså, oh my god, jeg dør lige om lidt agtigt ondt, men jeg kan mærke det. Når jeg lige bruger den muskel der, så kan jeg godt mærke det. Og den er ikke begejstret for at blive brugt, den lille mulle. Så det er ikke så godt. Det viser jo bare aldeles, at man er ude af... Man er ikke i form, man er deform. Og det er noget bølt. Jævlig. Så jeg tænker, måske en hviledag. Jeg ved det ikke. Og så er det på den igen i morgen. Ja, det kan godt være, det er sådan et eller andet den stil. Yes. Det er jo så der, hvor andre de så siger, jamen i stedet for at have en hviledag, så bruger jeg bare min... Så bruger jeg bare min træningstid på at træne nogle andre muskler i stedet for. Og det er jo så det, jeg ikke kan, fordi jeg har kun den øverste del, jeg ønsker at træne. Min ben synes jeg ikke fejler noget. Min fødder synes jeg ikke fejler noget. Altså, jeg skal ikke have en pænere numse. Jeg har ikke noget at bruge det til. Jeg sidder jo ikke bløder på den alligevel. Men det er nok mere det der med at få rørt selve kroppen kunne være en god idé. Og det er igen der, hvor jeg tænker, at krydstræner vil være en god idé. Det kræver bare lidt fitnesscenter. Fordi jeg skal ikke have sådan en til at stå derhjemme. Jeg har haft det der løbebånd der. Det var ikke særlig længe. Det var hurtigt ind, så var det hurtigt ud. Og i den periode, det var det, der blev det ikke brugt. Så det var lidt noget bøllemis. Vi har lige en lastbil. Yep. Og så var det hurtigt ind, hurtigt ud med den der, og det var et eller andet sted også lidt synd for den, fordi jeg var sikker på, at den kunne da godt blive bare brugt til at gå på, i stedet for at løbe på. For det var altså, sikkert et gåbånd, og det var derfor, den røg ud, fordi det var ikke et løbebånd. Jeg vidste, det er nok, nu kalder jeg det gåbånd, ikke? Men det drejer sig lidt om den belastning, du ligger på bånden, og der var jeg nok lige lidt tungere i forhold til, når jeg landede i forhold til løb.
i forhold til gang, der lander du ikke så hårdt. Jeg er på vej derover, så jeg kører lige over hende en ældre dame på 90, mand. Hvad skal hun på sådan en hverdag? Det forstår jeg simpelthen ikke. Det var så en lille tur fra Skørping til Støvring, og så var det sådan set det. Jeg er på vej hjem, jeg har fået information om, at jeg skal hjem og holde pause. Så spørgsmålet bare, om jeg når hjem til det, fordi hvis jeg ikke holder de 45 minutter, så har de bippet op i min køre-hviletid. Og det er ikke fedt. Det er ikke fedt. Hvis jeg ikke kan komme hjem til tiden, så bliver man altså lidt frustreret over det der indtil en gang imellem. Fordi så skal jeg trække den i den anden ende, og så går det ud over mine skolebørn, og så... ned til pølse i rosinen, og rosin i pølsen, et eller andet. Så er jeg ude på E45, og vi er i sydgående retning. Og det går egentlig meget godt. Men jeg er stadigvæk i tvivl, om jeg når hjem til... Jeg tror, jeg måske... Altså, lige nu her, hvis jeg selv skal sige det, så tror jeg, jeg er hjemme 41. Uden at vide det. Det er sådan, jeg tænker lige nu her. Og ellers er der ikke så meget at fortælle andet. Den lille kuren, hun har kørt, og så det næste, det er skolebørn. Det er sådan set det. Det går stille og roligt i dag. Prøv at se fra. Jeg er smadretræt. Jeg forstår ikke, hvorfor. For jeg går tidlig i seng, og jeg synes, jeg får det søvn, jeg skal have. Det er obligatoriske 7 timer, 8 timer. Men jeg skal så bare lige falde i søvn først. Jeg er på vej over efter mine 12 børn, og har været hjemme og få lidt at spise, ikke særlig meget, bare en lille smule, og så sidder jeg og grubler kraftigt i, hvordan kan jeg presse det der, som jeg gerne vil, ind i det her. Altså, det tager nogle timer om at redigere, det tager nogle timer om at vlogge, eller det tager ikke nogle timer om at vlogge, men det tager noget tid om at vlogge. Det gør jeg i løbet af arbejdsdagen. Okay, fair nok. Går du igen? Godt. Så har vi redigeringen tilbage, og jeg vil ikke bare smide klippene ind på linjen og så sige, det er det, I får. Det synes jeg ikke, det har det ikke godt med. For der er jo samtidig, hvor jeg sidder og vurderer et ord, eller bruger tid på at sidde og tænke over, hvordan jeg kan omformulere det og sådan noget. Og det får I ikke, så det er jo meget ventetid lige pludselig for med os. Det var jo ved noget pølse, ikke? Fordi jeg tænker på, det jeg gerne vil her, det er, at jeg vil faktisk gerne ned i et fitnesscenter og bruge en krydstræner, for at jeg kan opnå det mål, som jeg har sat mig. Hvad er det for et mål, du har sat dig på igen? Jamen det var, at jeg gerne vil være en squeeze tyndere i år, end sidste år. Og en squeeze tyndere gerne til Holsts grillfest. Det er mit mål. Det vil sige, det er 8 måneder, og vi er kun i gang med første måned, ikke? Det burde kunne lade sig gøre. Det tror jeg på, det kan. Men jeg har aldrig været god til at træne min mave. Jeg har aldrig været god til at gå op i at træne maveafdelingen. Og det er lidt noget pølse. Eller det er ikke noget pølse, men det er bare godt ord at bruge. Pølse, jeg har aldrig været god til at bruge at træne det. Men jeg har fået ondt i lænden nogle gange, hvor jeg har gjort det. Jeg har prøvet at cykle det, de kalder spinning. Kør, Brian. Det, de kalder spinning, det har jeg også gjort i. Men det kunne min lænd, må det vel være. Min hoft, min lænd. Der var rigtig mange piger for gratuleret det her, tortureret det her gevirs udstyr ind. Den kører godt nok langsomt, den bitte gravmaskine er. Det var simpelthen en gravmaskine med lad på. Der var pigerne lige for det her udstyr graveret ind, ikke? Tatovering. Hvad de kalder det? En nummerplade? Et gevir? I don't know. Men der er en eller anden film, hvor de bruger det som, at de kan se, hvem pigen tilhører. Nu kan jeg ikke huske, hvad den film den hedder. Det er også lige meget. Pointen er bare, at det er der, det går ondt, når jeg sidder på en spinningcykel. Jeg synes, det var fedt. Jeg synes, det var fedt at svede som en svin. Og når man så steg af den der cykel der, og kiggede ned på gulvet, og så bare så den der pøl, der lå under sig. Altså, det er en fed oplevelse. Det er fed ting, når du først er kommet i gang med det, og du har fundet en rytme, og du har fået vedligeholdelse i det og sådan noget. Og det er simpelthen det her rutine-vane noget her, der er det værste. Det at komme i gang, og så være vedholden omkring det. Men det var det, det var så... Jeg kan ikke forestille mig en bedre løsning, eller bedre måde at komme i gang på det, som dengang, da jeg boede i den ene ende af byen, havde et busstop et sted, hvor jeg skiftede bus ind i midtbyen, og så skulle ud i den anden ende af byen. Fordi jeg ikke kunne tage den samme bus hele vejen, så var jeg nødt til at lave et omskift, og da jeg lavede det omskift, så gik jeg, så var der et træningscenter lige der. Prisen var 199, og så steg den så. Men det var jo et mega godt argument, og så sige, inden du tager hjem, så har du lige været derinde forbi. En time, to, halvanden, whatever. Og turen gik lige der forbi, og du steg af. Der var ingen undskyldninger for ikke lige at gå ind, medmindre man har glemt sin gymnastiktaske eller sportstaske, eller hvad sådan en taske med her. Fitnesstasken, jeg glemte fitnesstasken. Og det er ikke fordi, jeg vil ind og træne muller og være buff eller noget som helst. Jeg vil bare gerne være slimline design, som jeg engang har været. Eller ikke, det har aldrig været. Jeg har aldrig været tynd. Men den store dunk her foran, når jeg bukker mig ned og tager sokker på, når jeg vasker mig i ræven, og når jeg tørrer ræven, og når jeg... Ej, der er...
og jeg har ingen, jeg gentager, jeg har ingen kondi. Bare det, jeg pøler lidt med Kirsten og et spidte babse, så begynder jeg at stå og puste og stønne som en eller anden, der har været ude at løbe en maraton. Altså, det er ikke, jeg har det ikke særlig godt med det. Jeg har det faktisk rigtig hårdt til med det. Det har jeg, og det vil jeg gerne have lavet om på, og det vil jeg gerne have lavet om på. I et fornuftigt tempo, men også et tempo, der ikke slår mig ihjel. Og samtidig vil jeg også gerne gøre det her. Så jeg skal have fundet en løsning på, hvordan og hvorledes jeg kan gøre de her to ting på én gang. Det er det, jeg ikke kan finde ud af. Og jeg synes også, det er lidt træls at skal ud og køre, når man har fået aftensmad, og man gerne vil i seng, og så kommer man hjem fra sådan en svedig oplevelse nede i sådan et fitnesscenter. Det synes jeg bare heller ikke er særlig sexy. Og så skal ind og ligge og svede i ens seng, i stedet for bare at falde i søvn. Men det kunne godt være, det var løsningen. Så snart jeg er færdig. Men så er det der med spisning og datteren. Hvordan er du ledes med det og hende? Der skal jo laves noget mad. Jeg kan ikke bare lave sådan en portionsanretning, der var i flere dage. Der skal også være sådan noget varieret kost til sådan et barn. Og så vokser den så ikke stor. Det gør den ikke. Så jeg er sådan lidt, i et dilemma. Og det dilemma arbejder jeg stadigvæk på. Men lige nu, der er jo bare ømme muskler. Og så er det på den igen i morgen. Jamen, det er pinligt. Ømme muskler. Ømme muskler, hvor kommer det fra? Hvad er det for noget pjat? Hvem har givet mig det? Det har du selv, Brian. Nå ja. Det er træls. Sådan der. Jeg havde 2-12 børn i dag. Og ikke mere og ikke mindre. Vidste du, at der er noget, der hedder aromantisk? Om A står for anti, det ved jeg ikke, men aromantisk. Og når man sidder i sådan en larm her, så lyder det som om aromantisk. Og den måde, hun så forklarede det på, det lød ikke helt som om det var noget, der gav mening, fordi når du er romantisk, så er det noget, så er du ikke romantisk anlagt, så er du ikke kærlig, så er du ikke det. Tit og ofte, så går jeg og siger, at jeg heller ikke er romantisk anlagt. Jeg gider ikke alt det der fnid og fnader, men alligevel, så mange af mine ekspartnere siger, kæft, du er jo total romantisk. Nå, så er jeg sådan lidt, jeg vil ikke. Så bliver det lige pludselig en opgave og et must for mig ikke at være det. Ja. Da. Skolebørn sat af, på vej hjem igen. Det næste, det er højst sandsynligt min 14. tur, hvis der ikke ligger noget imellem her og så der. Så er jeg på vej over efter skolebørnene her klokken 15. De sidste skolebørn, og så er jeg fri. Og så er det hjem. Og så skal vi finde ud af, hvad delen så skal ske. For jeg går stadig i gruppe i gymnastik, skulle jeg sige, idræt. For det kunne jo være fint nok, at det var sådan hver anden dag måske, eller sådan et eller andet. Jeg ved ikke. Men igen, jeg tænker også lidt på mad, og jeg tænker sådan lidt på barn, og jeg tænker lidt på, hvordan den del af hverdagen skal hænge sammen. Det sidste, jeg skal være hjemme, lave video indtil klokken et eller andet, og så ud fra det, så gå over og lave aftensmad. Og så få noget at spise, så skal jeg tons ned på mæt mave. Det er jo ikke nogen god idé. Jeg synes faktisk, man knokler bedre, det jeg husker. Knokler bedre på tom mave, eller halvtom mave, eller let mave, eller hvad man nu kalder det. Bare ikke fuld mave. Hvis det er med at stå og kaste op dernede. Er det uheldigt? Så det ved jeg ikke lige, hvad delen er. Mine tanker kører stadigvæk, og jeg vil gerne have gjort noget. Jeg vil gerne i gang. Og det er ikke bare for ligesom at have noget at snakke om. Det er faktisk, jeg vil gerne. Jeg ønsker lidt, at det lokale idrætscenter faktisk havde sådan en trædemølle deroppe, og så havde åbent lidt længere. Men det ved jeg ikke, hvorfor de skulle det. Jeg vil faktisk gerne have det tidligere. At de var åbent tidligere. Jamen, vi mangler ligesom et klip fra, at jeg er kommet hjem, og det er jeg så. Jeg har været ude at handle lidt, og jeg har været hjemme og tisse, og Kirsten, hun står der, og jeg har fået en pakke til Kirsten med hundefoder. Så det er godt. Det er altid noget. Jeg skal have noget at spise. Og jeg ved ikke, hvad barnet laver, eller hvad den laver, eller hvornår den kommer hjem, eller noget som helst. Jeg har ikke hørt noget fra den hele dagen. Er den hjemme om 6 minutter, så ved jeg noget, og er den ikke det hjemme, så ved jeg ingenting. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende, og så ses vi i morgen. Hejsa bedejsa.